Forestil dig at have en intelligent AI-assistent, der aldrig holder ferie, aldrig glemmer detaljer og altid arbejder for at optimere din arbejdsdag. Det er essensen af en AI Copilot. Kompas AI. Her bygger vi intelligente personlige AI Copilots, der arbejder for dig døgnet rundt. Copilots kan designes til at understøtte hele afdelinger, teams eller specifikke nøglepersoner i virksomheden, så alle niveauer kan få glæde af intelligente assistenter bygget til deres specifikke arbejdsprocesser. En AI Copilot kan fx analysere store mængder data lynhurtigt, udføre compliance-check, udfylde dokumenter og generere tekst helt automatisk. Den kan overvåge deadlines, finde mønstre, opsummere komplekse pdf'er og scrape internettet for relevant information. Alt sammen i ét flow, koblet til dine systemer og tilpasset din hverdag. I virkeligheden er det kun fantasien, der sætter grænsen, men lad os tage et konkret eksempel på en HR Copilot. Rekruttering er ofte tungt og tidskrævende. HR-medarbejdere bruger timer på at gennemgå CV'er, forberede interviews og koordinere onboarding. Det er præcis her, HR-Copiloten skaber værdi. Når et CV uploades, analyserer Copiloten automatisk kandidatens erfaring, uddannelse og nøgleord og vurderer profilen op imod kravene i stillingsopslaget. Den genererer relevante interviewspørgsmål ud fra kandidatens kompetencer og personlighed og sender dem direkte til HR. Og når kandidaten er valgt, starter onboardingen automatisk med velkomstmail, opgaver i f.eks. planer og adgang til systemer uden et eneste klik. Alt sammen drevet af intelligent dokumentanalyse, skill matching og et AI-baseret interviewværktøj. Et andet stærkt eksempel er udbuds AI Copilot, bygget til virksomheder, der arbejder med komplekse udbud. Store udbudsmaterialer kan tage timer at læse igennem, og vigtige krav og deadlines bliver nemt overset. Det kan koste dyrt. Med udbuds Copilot uploades dokumentet, og på få minutter analyserer Copiloten hele materialet, fremhæver centrale krav, afleveringsfrister og skjulte detaljer. Den leverer en overskuelig opsummering og en konkret to-do-liste, klar til brug i teamet. Under motorhjelmen arbejder PDF-analyse, deadline-tracking og kravekstraktion koblet direkte til jeres processer. Forestil dig en arbejdsdag, hvor de mest tidskrævende opgaver løses effektivt, hvor dine beslutninger bygger på solid data, og hvor dine medarbejdere kan fokusere på det, de gør bedst. Det er ikke fremtidsmusik, det er virkeligheden med en AI Copilot fra Kompas AI. Skal vi tage en snak om dine muligheder?